Så er vi så med tilbage med mere Minecraft. Og som I kan se, så er vi gået på kreativ, fordi at vi skal lave Enderportalen. Går hen til dekorationer. Tror du det der? Nej, bare han vil lave spanden. Tror du det der? Jo, her. Et indre øje. Indre øje. Nej, det skal være det kan vi altid tage senere, ikke? Der bor vi jo ikke, det er bare indre. Ja, okay, det kan vi så finde ud af et indre øje, og det er den der, ikke? Nej, det er den der. Mørke. Ja, og det andet indre pære. Mørke pære. Så er det bare det, vi skal bruge, ikke? Ja. Og vi skal lave den inde i borgen, ikke? Inde i borgen? Ja. Okay. Og så går du, når vi har lavet den, så går du lige ud til survival, og så... Ja, skal vi lave det? Nej, ikke midt i det hele. Gå til de hjørner og sådan noget. Hvad med det der hjørne, det er ikke brugt til noget som helst. Men så må jeg godt spille på et tidspunkt? Ja. Når vi dræber Enderdragen, må jeg så godt? Når vi skal dræbe Enderdragen? Ja, må jeg så godt? Kan vi sige, at jeg skal have lidt mere af dens liv, så har du noget andet. Ja, kan du godt. Ikke sådan, skal jeg lave sådan en storm? Holy shit, det her bliver awesome. Dræbe Enderdragen. Ja, jeg har prøvet det før. Det var på computer på kreativ. Ja, men nu er det på survival. Hold. Jeg tror, du har lavet den en tand for bredstorm. Gud, mand. Der var lidt fundet, mand. En kartoffel. Jeg kan bare have en fundet, det lige noget. Bøgetræ. Så skal du bare prøve at jule også. Sådan der. Så skulle jeg faktisk noget forhåndsvært. Okay, men Storm, vi skal ikke gå ind i den. Nej, Storm, du skal ikke gå sådan. Nej, du skal ikke det var fint, den bredde, du har lavet den i der. Det der. Nej, Storm. Du skal plage en der. Åh, Gud. Sådan der. Sådan der, og så skal du også placere en ved siden af. Hvad mener du ved siden af? Hvor ved siden af? Den ved siden af, du placerer lige før. Her? Ja. Og så skal du fjerne den der står. Se der. Skal jeg se den her? Ja. Og så fjerne den der står derinde. Sådan der. Så tror jeg, du har lavet noget rigtigt. Eller også sådan en tand for bred. Altså, nu skal ikke stå ned i den, for så kommer du bare direkte derned. Se det, det virker. Forstår. Nej, skal vi ikke sige, at vi laver den først bagefter, vi har fået alle de ting, vi ikke skal bruge af os. Så jo, men vi kan bare lave filmtip, så det filmer jo nu. Fuck dig. Film. Ja, men nu, du skal ikke gå op på de der ting, for så tror jeg bare, du falder. Er du klar? Og du... Ej, prøv lige at smøre det der igen. Så jeg ved ikke, hvordan den skal bygges på os. Den er en tand for brød, den vil lave det der. Ikke godt. Sådan der. Sådan. Tror jeg. Adus.
Nej, det er fordi, den skal være 3 bred på alle sider. Nå ja. Så skal vi sgu lige lave den helt om. Og hvorfor smører du nu det hele? Det behøver du sgu da ikke. Nå ja, det tror jeg. Det er jo lidt tilbage, når vi har fået lavet. Ja, så er vi tilbage. Lad os komme i gang. Altså, du skal ikke stå op på den. What the heck? Prøv lige igen. Nogle gange så virker det ikke, når du placerer den sidste. Prøv så lave lige. What? Gud. Vi er lige tilbage, når vi har fået lavet den. Dårligt nyt. Nu bliver jeg altså nødt til at afløfte den mindre dragen. På grund af portalen, den gider sgu da ikke virke. Det er godt, Storm. Det er ret underligt. Ja. Det gider ikke virke. Så vi skal spille noget andet end Minecraft nu? Ja, vi slutter vores let's play her i episode 10. Nå, men vi skal da lave nogle flere eller senere, ikke? Det kan godt være, der kommer en ekstra video. Ja. Men vi slutter vores let's play her i episode 10. Skal vi ikke det, Storm? Jo, men altså, vi skal jo også lave nogle andre, ikke? Ja. Og du sagde jo, der skulle være op til 20, så... Ej, ikke op til 20 som sådan. Der kommer nok et par ekstra videoer, hvor vi viser jer sådan nogle små ting ved fat. Ja, eller så laver vi sådan nogle visdomssignaler. Ja. Men i hvert fald, vi starter en ny let's play, hvor vi spiller et andet spil. Ja, det er nu her. Ja, lige nu stopper den her video. Vi skal lige sige, hvad det er, vi skal... Hvad for et let's play, vi skal lave? Hvad skal det være for et let's play? Vi var noget tilbage, når vi har fundet ud af det.